Er vi i gang nu? Hej. Og velkommen til verdens første Minecraft server. Se. Vi har så bygget et meget fedt hotel her. Som I kan se. Vi har en lobby. En reception. Et meget stort vandfald. Så har vi lige lavet en lille gang ned til en pool og et hav. Eller en sø, som man også godt lige kan kalde det. Her er poolen så. Og hvis man har lyst, så kan man jo selvfølgelig lige gå ud til havet. Og min ven her, han er så i gang med at lave noget undervandsting. Et undervandshus, vil jeg gætte på. Hvordan går det? Pille være. Og Ja, det hørte. Og hvad er du så i gang med at lave? Hvad er du så i gang med at lave? Hvad er du i gang med at lave? undervandshus. Okay, min ven han er så i gang med at lave et Undervandshus. Nå. Videre til hotelværelserne. Hvis I kunne tænke jer at flytte ind, så er det bare at joine. Og jeg skal nok fortælle jer IP'en lige om lidt. Her er det så rum 1, rum 2 og videre. Her er værelserne. Og 2 par. Det er verdens fedeste hotel, kan jeg godt fortælle jer. Og se, hvis I... Nå, og her går lige en lille venlig creeper. Han hedder Preben. Det er den store farlige Preben her. Nemlig. Så. Hotellet hedder Hotel Sands. Men det er under konstruktion.